1988, det er første dag, TV2 overhovedet er i luften, der toner du frem på lykkehjulet. Ja. God aften og velkommen til Lykkehjulet. Vi har tre deltagere stående her, som er ivrige efter at komme i gang. Og så er der den kombicamp til den kommende ferie. Den leveres med alt tilbehør, såsom dobbelt sovekabine, madrasser, sofaer, køresejl og køkken. Ja, 35.000 kroner. Altså, udover at man kunne vinde en kombicamper, ikke? Ja, det har jeg glemt alt om. Ja, det er smart. Så var jakkerne altså også dengang, hvor hammerne var alt for lange, simpelthen. For lange. Så man skulle også opsmøg. Ja, det var jo for lange der og for brede her. Ja. Så det er... Smart var det. Hvordan havde du det, inden I skulle ind til den optagelse der? Fordi du havde været korrespondent i USA. Ja. Og så kom du hjem og skulle lave popfjernsyn, ikke? Jo. Det var virkelig fra noget, der var høj status, til noget, der var totalt lav status i mine gamle kollegers øjne. Ja. Jeg havde det sådan, at jeg ville gerne prøve noget nyt, og jeg ville gerne ind på en legeplads. Nu havde jeg prøvet at være seriøs journalist og prøve noget andet. Jeg var så nervøs. Jeg var så nervøs. Der er de der store ringe der, som man kan se i dekorationen, når jeg kommer ned ad den der trappe. Og der sidder jeg på hook der og venter på, at jeg signalet til, at jeg kan gå ned. Og der lå jeg der nede på hook, og så tænkte kun på én ting. Og blev ved med at sige til mig selv, det var... Det er glemt om 100 år. Alting er glemt om 100 år. Alting er glemt om 100 år. Ja. Det er det ikke. Fordi at, vi kan i den grad huske det, selvom det kun er knap 30 år siden. Og grunden til, at jeg også kan huske det, og det er jo bare en gentagelse af noget, jeg har fortalt tidligere, ikke? Jo. Så vi har snakket ja, om før. Ja, du skal se det igen. Ja, jeg havde en seksuel debut, da du gik ned ad den trappe. Ja. Jeg havde decideret muligvis indføring i det, du lige rammer det første trin. Det skal jeg ikke kunne sige. Det kørte på skærmen! Er du sikker på, at hun ikke har skadet lidt over på skærmen? Ja. Bare for... Hun er nødt til at tænke, hold kæft!